Hej, mit navn er Anne Rimer, og jeg er medejer af Legeakademiet. Vi har lavet den her video for at forklare joy-dukkerne lidt mere detaljeret, end hvad vi synes, at billederne på vores side kan gøre. Det er nemlig sådan, at joy-dukkerne, det er nogle helt fantastiske dukker. Det er empatidukker, og det kan man se ved, at de har et helt specielt udtryk. De har en tyngde, som ligger helt naturligt i bagdelen, ligesom på et rigtigt barn. Og så har de et blik, sådan så når jeg holder dukken i min venstre arm, så søger blikket mod højre. Det vil sige, at dukken kigger mig ind i øjnene, når jeg har den her i min venstre arm. De her dukker, de er utrolig bløde og utrolig lækre i stoffet. De er meget, meget fleksible. De kan sådan helt krumpe sammen. Så selvom det er to dukker, der kan sidde selv, så er stoffet meget, meget blødt, og selve udformningen meget, meget blød. Så det kan sagtens bruges som en krammebamse og som en dukke, som man sover med. De her to dukker, de er 53 cm, og det vil sige, at de bruger babytøj, der er 56 cm stort. Dukkerne, de bliver nemlig leveret i det her tøj, som man ser her. Og så er meningen egentlig, at man skal bruge det tøj, som barnet selv har haft på, da de var omkring 56 cm. Vi synes et eller andet sted, at det er en utrolig smuk tanke, at man giver en dukke til et barn, og at barnet kan give dets eget tøj på, fra dengang de var i samme størrelse. Alle joy-dukker, de kan vaskes ved 40 grader. Man skal bare huske at putte håret ind i en nylonstrømpe, sådan så man får det beskyttet. De her to dukker, de har tøj på, som måske minder om noget for 100 år siden eller 50 år siden. Og det er fordi, at joy-dukkerne, de kan både bruges til børn, og de kan også bruges til ældre, der har senil demens. Fordi man har fundet ud af, at på grund af empatidukken, så vækker de nogle minder hos ældre mennesker med demens. Men de er altså også til børn, og er utrolig lækre i udformningen. Så det her, det er Simone, og det her, det er Simon.